Hej og velkommen til den her video, hvor jeg i dag skal prøve de her nye hoverboards. Jeg ved ikke, er de hernede i news stadigvæk? Det er de ikke. Nå, men der kommer de der hoverboards, som skulle have været der for et par måneder siden, som aldrig blev det sådan noget. Ja, jeg ved ikke, hvorfor de ikke kom. Hvorfor de først er her nu. Men de er da meget sjove. Jeg synes, det er lidt svært at styre, sådan at kontrollere, i hvert fald op i luften. Men det kræver nok bare noget tilvælling. Men altså, jeg kan godt lide dem sådan til at man lige kan finde dem og så komme hurtigt rundt med, så der er flere måder at rotere på. Men jeg håber lidt, at de måske bliver der, og de så fjerner flyene. Fordi at flyene er gode til at rotere med, men de irriterende, når folk har dem til at bare skyde med. Det kan man ikke på samme måde med de der hoverboards. I hvert fald ikke sådan. Jo, man kan godt skyde samtidig med dem, men man kan ikke komme op fra luften af og være fuldstændig irriterende. Så ja, jeg håber da lidt, de bliver der. De er meget skæg. Så dem leger vi lidt med i den her video, i noget squat sammen med Sagi og Versinger, og en lille smule Bimse, og en der hedder Golden Jesper. Hvis I godt kunne tænke jer at støtte mig, som mange faktisk allerede gør, og det er kæmpe tak til jer, så kan I skrive koden KØNE herinde i itemshoppen. Der. Tryk accept. Så er jeg sådan kode heroppe. Så KØNE, så støtter I mig. Og så hvis I køber noget herinde i shoppen, så går lidt af V-boksene, eller ja, pengene, det går lidt til mig. Så det vil jeg sætte stor pris på. Men let's get to the video. Har du fået dem? Fik den ene, der en mere over mig, tror jeg. Kønne er henne hos dig. Ja, han er ved dig. På vej ned. Jeg føler ham, der ligger der. Okay, hvor han nok er så sendt til. Nå, hyggeligt. Hvad er den? Man klinger, for han har kun to tilbage. Så. Okay. Hvad? Jeg glemte at deploy. Tak, hvor skal du hen? Hvor? Jeg landte lige ved siden af dig. Jamen, hvorfor gjorde du det? Prøver du at tage min loot, er det det, du jeg vil hoppe ud og deploy. I aller sidste sekund, men det er Åh! Håber du har den ikke. Hvem var det, der kommer? Whee! Vent, er der flere af de bort? Ja, der er bare en af på flyet. Der er et stykker. Sidder to eller tre under mig. Ja, de skyder efter mig. Den ene er hvid. Ja, fire mand har noget. En nok. To nok. Sidste, de løber, brændstyr tøs. De løber hen til Ferris. Hvad hedder det, Mike? En af dem. Jeg ved ikke, hvor de to er. Nej, de er stadig derovre. Jeg ved ikke, hvorfor det lægger. Ja, nej, det er low. Hoverboard, jeg kommer til at ramme der. Wow. What? Hvordan kan jeg se mig derfra? Nå, okay. Han er 20 HP, 20 HP. Kom igen, min ven. Jeg sidder stuk. Høj, der er nogen herovre. Ja. Herovre. Der er også nogen herovre. Åh, der er død fight. Stanley, what the fan? Hvor fanden kommer han fra? Jeg er lidt fucked her. Umiddelbart. Jeg skal have nogle sådan der. Og fald ned med jer. Kan de dør de bare alle sammen? Ja! Ja, drenge, jeg er muligvis død her. Men hvorfor får jeg ikke killet? What? Yep, der er en anden, der var lige nakker. Det er en stikkel læg. Alright then, skamet ved jeg sikkert. Så den. Jeg bliver sniped lige om lidt. Okay, vi blev lige riftet der. Jeg nokkede en. Jeg nokkede også en. Ramp 1.30 igen. Så først er den anden. Den er low. Ja, nok. Jeg bliver beskudt. Sidste kommer nu. En mere lander på os. Der er skidt, han er hvid. Ja, han er mig. Han har ramt 70. Jeg var tro, har de mistet den igen eller hvad? Der er en hvid dernede. Der er en, der giver den. Ej, jeg får ingen af dem, mand. Jeg tror også, der er noget liv, boys. Hvor fanden? Den ene nok. En ramt. Først skjold, han er ude før hvid. Jeg kunne ikke se launchpaddet. Over øst, bouncer, han er før hvid. Han er stadig derinde. Han er død om jer. Stop med at løbe. Hvordan er du derovre? Saki, det er Harvester of Death. Jamen, det er simpelthen irriterende. Han tog ham herovre. Destroy of world. Du er kraftig inde på mit WC, det der. Gå tilbage. Jamen, den anden går efter dem. Okay, det er, jeg siger ikke, at det her, det kunne være... What?
finde et hoverboard og hygge med om tiden. What? Nej. Nej, det... Kønne, hvad er du gang i? Oh, you are such a cunt. Hvis du ikke dør at spawn, så ødelægger du vores show. Altså. Så ødelægger det show, vi skal mime. Jamen, han stod så... Jeg kunne ikke lade være her. Der ligger en der to hoverboards i ved siden. Oh my god. Men kan vi alligevel få nogle GG's i chatten? Chat, han stod... Han stod helt... Var så stille. Kunne jeg ikke lade være. Hvis en af dem bliver knocked, så... der bliver en spike, ikke? Ey, Kønne, har du ikke noget imod at lige blive knocked der engang? Har du et medkit? Ja. Så kan jeg godt. Oj, jeg var så fandme tæt på at... Kan man da ikke falde af dem? Jo, jo, men... Men det er svært. Det er lidt uheldigt. Ja. Kønne, jeg skal nok redde dig. Der er to, lige to, tre lige foran mig. Fuck, jeg det er rigtig, rigtig godt timing. Rigtig god timing. Jeg ved, en på vinde. Han er headshot 70. Efter dem! Han har en sniper. Oh, jeg headshot dem begge to. Den ene er hvid. Vi flyver ind i træ. En klassiker. Åh, kan man lave drive-by? Ja. Yeah. Let's pumpen. Go! Nice. Nu kan ikke... Han kan komme væk. Nej, hvor er det cute. Men han kan komme væk. Han er på vej væk. Han er simpelthen på vej væk, drenge. I kan lave hurtig 180, hvis de hopper. Åh, han er her! Ja, ja, ja. Efter ham. Ja! Så fandt her. De ramte lige mig en gang der. Jeg er blevet klog. Jeg vil one-shot pump. I love this game. Jeg skal have fået en infantry rifle. Ja, han har en shotgun og en infantry rifle. Nej, det er en hunting rifle, det der. Bare roligt, jeg tager ham. Nå, okay. Jeg kommer ind til ham. Der er flere, der er flere, der er flere! Ah. For helvede, Ronja er ikke alene. Ronja røver da der. Hun har store... Hallo, der er flere! Okay... Jeg sagde fødder. Nå. Oh. Damn, de gør... Jeg har flere mål. Der er en af dem, der har ramt 60. Det er en nok. Kæmpe først. Har han en shotgun? Har han en pump? I? Hov, oh, bagved, hvor er du? Han er ved. I'm getting in! Han er ved. I det mindste smadrede du ikke nogle keys, da du skulle getting in den her gang, sagde jeg. Hvor fanden blev jeg læst herfra? Parkeringspladsen. Ah. Der kører to. Der er en lille body der bag, og så er der en, der bare pusher dig. Slam. Det er første gun. Take it away. Thank you very much. Jeg bygger bare dumt efter hejt her, men jeg har et redeploy. Han død. Det er simpelthen, det er den milde sender. Mile master. Der er flere, for fanden. Ja, der er to mere. Måde, jeg stopper det simpelthen, fordi jeg har fightet i den by her, eller hvad? Jeg ved ikke. Jeg finder folk hele tiden. De vil have mig, så jeg kan hjælpe mig. De vil gerne have mig. Jamen, okay, wow, der er mange. De vil også have mig. Oh no. What? Ikke ham? Nej, det var ikke. Oh. Jeg ved det. Hvor meget liv har ham der? Ham ude bagved, der bare stod og holdt Mars One inden. Han har intet HP. Han rusher stadig. Hvad er, altså, hvad er det for en strat? Jeg har lige læst, at det er 150. Det der, det er kønne. Det er kraftedme. Det er mig. Det er deres kønne. Det er mig. Det er mig. Har du fucking to spakebot? To midis, hvad fanden laver han? Der er en mere, der kommer på et board. Vest fra. Der er sgu mange. Han er ikke. Kan du gøre det ikke mod mig igen? Det er de to ting, du kan kønne. Dårlig ind i et hold, når du ikke har HP, og så fucking når jeg siger et HP, så kan jeg bare høre dig skyde. Yeet! Jeg har haft en masse 0-kills games. Jeg er desperat i forskellige. Selvfølgelig over den så. Er der også nogen over på det, var den? Ja, jeg tager mig lige. Med en tanskar. Nå. Ain't nok. Han er død. Der er en, de under, der kommer. Ja, ja, ja. Det ligner lidt en Bobby. Og så er der en, der kommer og... Nej,
going down. Hold, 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 det gider jeg ikke være med til. Kommer. Det kan godt glemme. Kommer med min RPG. Ikke kom hen til mig. Ikke kom hen til mig, mand. Ja. Det er lidt, han... Han er nok. Han laver ham der, men ja. Det er ikke han. Han har minis. Okay, jeg vil lige bruge det støv, men jeg drikker en stor. Han havde også nogen. Ah, det kan ikke, det der! Jeg er lige taget væk. Er der nogen bagfra? Okay. Der er nok min klinger. Det er min. Ja. Der er stadig en dernede. Han er bag muren her. Han er... Okay, I'm coming! Yeet! Han er knocket. Nice. Der sidder en bagved. Han kommer ned. Han er opstået efter på bakken. Han er hvid. Høj, der er ingen til det over. Nå, kommer han til det. Han er knocked her. Okay. Ja. Og så er der en oppe på bakken, ja. Ja. I see him, I see him. Ah, han ser også mig. Mit hoverboard gik i stykker. Jeg satte det i en væg, så jeg smadrede det. Sådan, ja tak fordi jeg fik det med. Ja, det bliver bokset ned i sove der også. En der sidder på. Der er en lige bag træet her. Oh shit, nej, what? Nej, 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 de foran os, de foran os. No. Han har sgu ikke lige set. Han er hvid bag dig, han er hvid. Han er virkelig slidt. Den er silent snipe. Nej, match, no! Fugt. Nej, det spiller helt ud over. Og jeg kan sagtens komme op igen herfra, det er intet problem. Ikke man noget. Oh, hvad? Okay, en er til midt. Er der en af dig midt? Der laver jeg. Nej, ja. Okay, ah, kommer til at tænke to. Hvor er de henne? I don't know. Og så kan vi bare betale løb nu. Jeg kan nok have noget løb. Jeg har ikke nogen... Jeg er bort her. Jeg er også på dumt. Ingen nok her. Åh, jeg bygger baner. Prøv at lave en blok derinde, så bygger jeg. Ja. Yes. Åh, sorry boys, jeg er gået videre. Sådan. Har du noget healing med os, ikke? Nej. Jeg kan komme bag dem. Ja. Den ene hernede er knocket. Astronauten. Nokket en til. En ramt 100. Ej, kunne jeg ikke lige have fået det kill der. Og flere bandage her. Okay, de kommer bare op ad bakken, og de er bare hvide. Begge de store. Så de er rimelig fucked. Det er pickaxe kill! Ja, det er pickaxe, det er pickaxe kill! Meme. Åh, fuck, der er lige på mig. Pickaxe ham, kønne, okay. Tag den frem. Jeg skyder lige hans spade. Sådan. Ja, det er mod ham! Jeg var i gang med bandage, man. Det er ikke sjovt, det der. Han er hvid. Jeg har det heller ikke særlig sjovt, det er... Jeg ligger på hovedet. Der er lige herinde. Ej. Ej, det var ikke det, jeg ville skyde. Oh fuck, jeg gik bag. Jeg glemmer altid, hvordan man går af. Lurtis. Ja, det er rigtig dumt. Laser, har ikke noget skørende. Ham den anden skyder også ned, tror jeg. Wow, jeg har masser af refloy. Ja, han er i gang. Jeg har ikke noget refloy. Ej. Men fuck, hvor mange lovens passer han der? Han er op. Nå, han er op på mig her. Han er blå. Han er lidt der. Nu må du gå en ham. Ej, mand, jeg hader at vinde. Når det er, jeg er gang med at farme eller heal op eller et eller andet, mand. Tricket er aldrig at farme eller heal op. Ja. Så man bare holder W inde, ikke? Så er man altid en del af sejren. Ja. Eller også er du død, så det er sådan... Så er det ligesom mig. Ja, det er hæftigt.